Den 27-årige Steffen Bay Petersen fra Galten var hjemme fra USA for nylig. Her skal vi se, hvordan han udlever sin amerikanske drøm. Steffen, du har droppet Danmark og flyttet til USA. Det kan du sige, nemt tro, jeg har. Han er en vaskeægte iværksætter, har tjent gode penge i Danmark, men nu skal karrieren fortsætte i USA. Den 27-årige Steffen Bay Petersen har sammen med sin kæreste Anne taget beslutningen, vi vil leve vores liv i USA. Jeg synes, man skal ud og opleve verden. Live all you can, it's a mistake not to. Lev alt, hvad du kan. Det er en fejl ikke at gøre det. Hjemme i Beverly Hills over there lader Steffen sig transportere rundt i en Chrysler sportsvogn, som kører 5 km på literen. Når han er hjemme i Danmark, lejer han den Audi A5. Så jeg elsker også at bruge lidt penge på biler, både herhjemme og over i USA. Blærerøv eller hvad? Det kan du da godt kalde det. Steffen Bay Petersen er opvokset uden for Galten. Her boede han med sine forældre og to brødre. De har flat op? Ja, det har de. Det har min far altid, når han er sådan en største søn, han kommer tilbage til fødegården, så hejser han altid Dannebrog. Som 15-16-årig boede Steffen med forældrene og de to brødre i USA i et par år. Faren er tekniker og fik job i nærheden af Chicago. Steffen var eventyrlysten og kom i skole, langt væk fra familien, og boede hos verdens største kålproducent. Og så kan det nok være, at han fik næse for The American Way. Altså, jeg sad til aftensmad med verdens største kålproducent, 10.000 mexikanere i arbejde. Han har jord over hele USA. Jeg var med ham rundt, vi fløj rundt, vi kørte rundt, vi snakkede omkring det at drive forretning og hans livsfilosofi, som afviger meget fra den danske, jo ikke også? Så det var der, du lærte noget? Det var der, at jeg tror, tog de afgørende skridt til at så gøre de ting, jeg gør i dag. Så da Steffen og familien kom hjem fra USA, startede han med at sælge frugt og grønt uden for Magasin i Aarhus. Der var han kun 17 år, og han læste samtidig til student. Hvad sagde du til folk, når du skulle sælge blomster og frugt? Så sagde jeg, dig derovre i det billige jakkesæt, kom lige over, du skal da have nogle blomster med hjem til konen, skal du ikke? Og hvis han så bare gik videre, så fik han en kommentar mere med på vejen. En vis portion frækhed er kendetegnende for den unge knøs fra Galten. Han havde at gå på modet og indtil kunne bremse ham. Ja, jeg skal sgu ikke sælge blomster hele mit liv. Vi skal jo videre. Steffen etablerede først et selskab, så et andet og et tredje. De er solgt videre med fortjeneste. Nu sælger ham og kæresten rejser til USA, til Beverly Hills. Og sammen med en anden dansker har netop gået i gang med at handle med ejendomme i Los Angeles. Men lad os bare sige, at jeg mangler ingenting og kunne godt trække mig tilbage den der i dag. Men som 27-årig? Som 27-årig, det kunne jeg godt gøre, men det har jeg ikke lyst til at gøre. Jeg vil gerne gøre det lidt mere, indtil jeg bliver 30, og så opgradere levestandarden lidt. Og så må ikke, om der så er tid til at tænke på nogle lidt mere bløde værdier, som måske så få et lille barn. Måske en søn. Men det kan du ikke selv bestemme trods alt, om det skal være en søn eller en... Når der kommer en mand ind, så kommer der en mand ud. Steffen har haft nemt ved at lokke kæresten Anne med til Californien. Hun er hans partner, både privat og arbejdsmæssigt, derhjemme i luksuslejligheden med udsigt mod Stillehavet. Og så er hun også træt af janteloven og den høje skat i Danmark. Folk kigger skævt på en. Man får ridser hen af sin bil, fordi man har en fed bil. Jeg synes bare, det er ærgerligt, at de mennesker, som enten tænker smartere eller worker harder end alle andre, at de ikke også har lov til at klappe sig selv på skulderen og blive klappet på skulderen. Tvillingebrødrene Simon og Søren lytter gerne til deres storebror, når han siger, at der blandt os danskere alt for mange indgroede pessimister. Sikkerhedsnettet er for kraftigt, så vi får lige den her opsang af den 27-årige verdensborger. Tag nu jer sammen selv lidt, folk. Kom nu i gang. Kom ud og opleve verden. Har I virkelig tænkt jer at så få et job som 25-årig? Hver dag i 30 år, få to børn, og så sidde tilbage, når I bliver 65. Og så sige, det var det liv. Skatten i USA er betragteligt mindre end herhjemme. Efter Steffens smag er skattetrykket i Danmark lidt for højt til, at man kan give den gas. Lidt for højt? Det er markant for højt. Og hele det der med, at man kan blive overvåget i hovedet og røv, når, hvor mange renteindtægter havde du? Hvor mange renteudgifter havde du sidste år? Og hvad tjente du sidste år? Skattevæsen ved alt og kan tjekke op på alle. Men det er jo også godt, så vi får højt. Nej, det er ikke. Gas. Det er ikke godt, Kurt. Uanset hvad, så glemmer Steffen bare ikke sin fortid. Som yngre svingede han ketcheren for Højbjerg Badminton Klub. Her kommer han stadig og er sponsor for nogle af klubbens mest lovende spillere. De her drenge, der er stor potentiale i dem, og de gør sgu en rigtig god indsats. Og jeg ved, hvor svært det er at blive meget, meget god i badminton. Så derfor så jeg valgt at give dem lidt hjælp. I det hele taget har Steffen det godt med at være hjemme hos familien i Danmark, hos forældrene og brødrene i Galten. Undskyld udtrykket, men det er kraftigt med dejligt. Det er sgu dejligt at se dem igen. Det er det. Fordi det er selvfølgelig den største ulempe ved at så flytte ud af, det er selvfølgelig, at man ikke er tæt på sin familie. Det er selvfølgelig også et ærgerligt, at vi skal undvære ham hjemme. Men det er da fedt, at han går efter det, han gerne vil. Og hvad går han efter? Hans ambitioner, vil jeg tro. Han har godt nok meget i posen. Altså, det er fint nok, de kommer derover og har et godt. Vi kan mærke, at de trives derovre. Og
det er jo fint. Altså, jeg synes, jeg er sgu lidt stolt af ham. De fleste af Steffen og Annes forretninger ligger i USA, men de har stadig det 125 kvadratmeter store rækkehus i Hasle. De lejer det ud til læger på handelshøjskole, universitet osv. Huslejen er 15.000 kroner om måneden, fuldt møbleret. De stikker dermed selv 10.000 kroner ned i foret til dem selv. Det er jo mange danskere, der kan blive farvet over, eller hvad? Ja, det er der faktisk. Når jeg, sådan, jeg har sagt til folk, hvad jeg lejer det ud for, så tænker de, ej, ja, han kan være det bekendt. Hvad siger du så? Jamen, siger til dem, jamen, hvis du kunne leje dit hus ud til 15.000 om måneden, vil du så ikke gøre det? Altså, hvad er argumentet for at lade være? Hjemme hos Annes familie. Steffen har været nok så frejdig og har bortført familien Tusinds datter til USA, væk fra barndomshjemmet i Hinderup. Ja, det er lidt ærgerligt, ja. Det var ikke det, vi havde regnet med, vil jeg sige. Vi er sådan en kernefamilie, så. Altså, selvfølgelig vil de hellere have, at vi var lige omkring dem, men de vil jo gerne have, at vi er glade, så, og de synes jo også, at vi skal prøve at udforske livet, så det er det, vi gør. Det, vi måler det her på, succesraten for os her, det er, at vi kan se, hun er glad, og de er glade sammen. Og sådan fornemmer vi det. Jeg tænkte på, når de får børn, så dig som mormor. Ja, det bliver det værste. Det bliver det værste, hvis der kommer nogle børnebørn, og de er langt væk. Ja, det bliver ikke så sjovt. I Beverly Hills skinner solen mere end i Danmark. Det giver ifølge Steffen flere smil i hverdagen. Her på det sidste er Steffen og en kammerat gået i gang med prøveoptagelser på tv. De har en idé om at producere fjernsyn fra liv i USA til danske seere. De leder efter en dansk tv-station, der går med på løjerne. Men ved du, hvor fattig danske tv-stationer er? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Det skulle du have vidst, inden du gik i gang med det der. men det kunne også være en god idé at så starte et sted, og det har jeg gjort ved at så tage det her til Danmark. Og tanken er selvfølgelig at så tage det videre til amerikansk tv bagefter. Så har I taget det store spring til USA. Hvad er strømmen sådan fremover? Det er at komme ud og udforske endnu mere af verden, end vi har gjort den hidtil, og blive en endnu større succes i USA, end vi er i forvejen. Er I succes der? Det kan du eddermame bande på, vi er så godt. Held og lykke med det. Tak for det. Tusind tak, og tak fordi du kom forbi. Hej.